Hypnotisører er unikke, specielle skabninger, men medfødt kraft, en indre gave. Hellige mænd og kvinder. Alle hypnotisører har gået på en hypno-Hogwarts, hvor vi har lært at kontrollere vores evner. Vi blev inviteret som 16-årige i den her undergrundsverden, hvor vi så kunne lære at få styr på vores evner. Og fordi det er en medfødt evne og en indre kraft, der kommer indenfra, så er det selvfølgelig heller ikke noget, alle kan lære, og derfor langt fra alle, der kan blive hypnotisører. Forkert. Alle kan blive hypnotisører. Alle kan lære at hypnotisere. Det er en tillært evne. Der er ikke noget magisk over det, jeg kan. Der er ikke noget magisk over det, jeg gør. Alle kan lære det. Du kan lære at hypnotisere dig selv eller andre. Jeg har ikke lært alt det, jeg kan af en hypno-Dumbledore. Eller måske lige det. Min egen personlige hypno-Dumbledore. Martin Petersen fra Dansk Hypnose Akademi. Men der er ikke noget magisk over det, jeg gør eller kan. Og hvis du lærer hypnose, så er der heller ikke noget magisk over det.